Ja, klar igen. Vi skal lave en opgave med skriftstil. Det er opgave 12.4. Og det handler om, at vi skal gøre alt det, der står med strong, det skal vi gøre italic, så det træder tydeligere frem. Så det vi gør, det er, at vi går herind og finder CSS-definitionerne og tilføjer en for strong. Vi vil godt have, at strong har font style italic. Så skulle det blive tydeligere herinde. Meget nice. Og det er, hvad der er i det.